Vi skal lave pastadej. Pastadejen, som vi skal lave i dag, den skal jo gerne ud med at se sådan her ud. Og vi laver en pastadej med æg i. Og det er typisk en norditaliensk pastatype. I Syditalien undlader man at bruge æg. Der bruger man durumhvede, som her, og vand. Men i Norditalien, hvor man gerne vil have lidt federe pastatyper, der har man også æg i. Og vi starter simpelthen med at slå et æg ud. Og komme durumhveden lige så stille over i. Og sådan en tommelfingerregel kan sige, at et æg per 100 gram durumhvede. Der er også nogen, der bruger mere æg i, men så bliver pastaen en lille smule tungere. Og i den her dej her, der laver vi kun med durum, og ikke med almindelig hvedemel. Men en almindelig hvedemel som den her, som hedder tipo 00, som henfører til malingsgraden af melen. Vi bruger så dog en lille smule af det her bagefter til at ælde dejen helt færdig. Det er vigtigt, at man sådan tager en lille smule af gangen og får ældet ind, så er pastadejen stadigvæk forbliver fugtig. Det er alfa og omega, når man også bagefter skal til at trække pastadejen ud. Og for at give den en lille smule mere smidighed, så kan man også tilføje en lille smule olivenolie. Bare en anelse, men også afhængig af, hvor man er henne i Italien, så er der også delte meninger om, der skal indgå olivenolie i pastadejen. Sådan her. Og det vi så lige gør, det er, at vi tager en lille smule af 00-melen her, og så skal den sådan set bare ældes hårdt. Man kan sige, at have en maskine er selvfølgelig at foretrække, hvis det er større portioner, som den her, man skal lave, men en lille smule kan man godt lave i hånden. Efterfølgende er det godt at lade pastadejen trække i et par timer under sådan en film i køleskabet. Men før man skal bruge den, er det også godt at tage den ud sådan 3 kvarters tid før, så den får stuetemperatur, så den er lidt lettere at arbejde med. Men hele tiden vigtigt, at den forbliver fugtig og ikke får lov til at suge alt for meget mel. Så kan man rulle sådan en lille kugle af den. Og så egentlig bare op i en skål, film på, og så lidt på køl.